er mange for eksempel virksomheder inden for metalområdet, hvor en værkfører er flinterne ligeglad med, om man har papir på det eller ej. Altså hvor det ikke har nogen betydning. Det ikke har betydning, når man skal forhandle løn. Altså så på den måde har det betydning. Og det har selvfølgelig betydning, at man har fået den her kompetencevurdering, fordi det så viser, hvad det er, man så skal deltage i. Så man ikke sidder på et AMO-kursus på et niveau, som slet ikke passer i, at man faktisk kan noget, der er meget mere. Hvem af jer har praktiske erfaringer med IKV-AM? Nogle af jer, der har det? Ja? Ja? Kan du lige sige få ord om det? Jamen altså, vi har en holdning til på AMO Syd, at det skal nævnes på hver eneste virksomhedsbesøg, vi er ude på. I hvert fald, vi har også tit tillidsrepræsentanter med på de her møder, hvor vi er ude som konsulenter. Vi er jo også ude hos faglige organisationer og tale med deres medlemmer, hvor det også bliver et praktisk spil. Vi gør det jo synligt et eller andet sted som konsulent, og vi har jo også nu, det er jo beskrevet på skolen, hvordan det skal håndteres. Så jeg har masser af praktisk erfaring med det. Og det er de gode historier, det er uanset hvad du skal igennem med over for en person eller for en virksomhed, så er det den gode historie, jeg tænker. Det er det. Det er det. Så kan man lave den der lille historie, fortælle inden for et uddannelsesområde, hvor I blandt andet har gjort meget det her i forlærerområdet. Den der lille historie og et billede af Peter her, der har været på en indspillet kompetencevurdering og fået de her uddannelsesbeviser. Meget kort fortalt der et billede og sådan nogle ting. Så kan man faktisk tage den med ud, når man skal ud og markedsføre på andre virksomheder. Og du har fuldstændig ret det der med, altså have tillidsrepræsentanterne med. Ja. Fordi det her, det kan godt være, at netop lederne er ligeglade med, om medarbejderne får papir på et eller andet, for lederne måske godt, hvad medarbejderne kan. Men medarbejderne behøver ikke være ligeglade. De skal jo sælge deres arbejdskraft et andet sted, altså om 2 år eller et halvt år eller hvad. Og der kan det faktisk betyde rigtig meget. Så det der med at få fortalt den til tillidsrepræsentanter er en rigtig god idé. Og det der med, at det er en faglig kompetencevurdering. Der er desværre lidt en tendens til, at nogle af de faglige organisationer går lidt ud og taler om IKV-AMO, som om det er sådan hele verden. Nu kan du sådan få kompetencevurderet, og hvor skal du hen i verden, og hvad skal du lave, og hvad skal du... Og det er jo op imod faglige AMO.